Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag bliver en lidt anderledes video end dem jeg normalt plejer at lave. Jeg plejer jo nemlig at filme en masse vlogs, hvor jeg tager med i løbet af mine dage. Men det her det bliver altså sådan en sid ned og snak video, fordi det her det er simpelthen en video der har været alt for længe undervejs. Det her det kommer nemlig til at blive min fødselsberetning, og jeg beklager at den første kommer nu. Min lille datter Alma, hun er jo simpelthen 1 år og 2 måneder nu, så den her video er meget forsinket. Men jeg håber stadigvæk, at I har lyst til at se med. Nu laver jeg i hvert fald bare videoen, så jeg selv kan se tilbage på den, og så dem af jer, som har gået og ventet så meget på den, kan se den. Jeg har allieret mig med mine noter og min kamerarulle, så kan jeg nemlig lige sådan se, hvad der skete, hvornår. Og ellers så kommer jeg egentlig bare til at fortælle det, jeg også har skrevet inde på min Instagram, men bare lige lidt mere uddybende i den her video. Og så måske jeg sætter nogle billeder af videoen ind. Jeg skal lige se det igennem og se, om der kommer noget ind. Og ellers så snakker jeg altså bare. Så jeg kan jo lige starte med at fortælle, at jeg havde termin den 26. marts 2022. Jeg havde selv fødselsdag den 22. marts, og der havde min far altså også fødselsdag. Så vi var ret spændte på, om der kom en lille tredje generation, der også skulle have fødselsdag samme dag som os. Skæbnen ville dog, at hun ventede helt indtil den 30. marts. Så det betød altså, at jeg gik 4 dage over tid, og det var 4 ekstremt lange dage, vil jeg bare sige. Men vi starter altså hele den her fortælling ud den 29. marts. Hun blev som sagt født den 30. marts, fordi den 29. det var sådan ligesom hele sådan opspillet til, og der hvor det sådan startede så småt. Det var altså tirsdag den 29. marts, jeg var i uge 40 plus 3, og det var altså der jeg havde min sådan jordmorsamtale, sidste jordmorsamtale tror jeg det var. Og min jordmor, det var altså Amandas mor. Hun er nemlig jordmor her i Odense, så hende var jeg så mega heldig, og jeg blev faktisk rykket over til hende på et tidspunkt. Men hun er sindssygt dygtig, og jeg er så glad for, at det var hende, jeg havde, og som ligesom holdt øje med Alma. Men jeg skulle altså ind til hende og lige have det sidste tjek. Det var sådan omkring klokken 9:30, tror jeg, om formiddagen. Og derinde, der lavede hun altså en hændeløsning på mig. Jeg var som sagt ekstremt utålmodig, så hun ville altså gerne lave en hændeløsning på mig. Og det er kun noget, hun laver, hvis hun sådan kan mærke, at det er rigtigt. Så det vil altså sige, at min krop var sådan klar til det. Jeg havde også dagen før fået lavet akupunktur hos en i Nyborg. Jeg tror, hun hed Birgitte. Sådan noget fødselsmodende akupunktur. Så Mariam, min jordmor, Amandas mor, hun lavede altså hændeløsningen på mig om tirsdagen. Det er ikke noget, der var sådan super behageligt, men det var okay, og hun var mega god til at rose mig. Jeg tror også bare, da jeg fik min hændeløsning lavet, der var det sådan lidt med tanke på, at det jeg så snart skal igennem, kommer nok til at føles meget værre end det her. Så det var altså fint. Jeg slappede bare godt af i kroppen. Men så jeg tog simpelthen fra jordmoren. Jeg gik lidt rundt i byen, fordi hun sagde, at jeg skulle holde mig i gang. Så det gjorde jeg. Jeg købte mig en lækker frokost og en lille jordbærtærte. Fordi hvis nu det var sidste dag det her, at vi ikke havde en baby, så prøvede jeg lige sådan at nyde det lidt ekstra. Så jeg kom egentlig bare hjem og spiste min frokost. Simon han kom hjem. Jeg ordnede lidt vasketøj. Simon havde ordnet noget på køkkenet, fordi vi var jo i fuld gang med renoveringen. Senere på aftenen, der tog vi hen for at handle, og vi gik derhen, og på vejen, der fik jeg nogle plukvejer. Det er sådan, jeg kunne mærke det, fordi min mave blev helt hård, men jeg har ikke sådan på den måde kunne mærke nogen plukvejer overhovedet på noget tidspunkt i min graviditet. Det er i hvert fald ikke noget, der overhovedet har gjort ondt på mig, så jeg har bare sådan kunne mærke, at min mave blev helt hård, og jeg kunne ikke gå særlig hurtigt. Så der, sådan, der kunne jeg godt mærke, der var sådan lidt på vejen hen for at handle, og på vej hjem igen, men jeg var jo i tvivl om, hvordan det hele føles, fordi jeg havde jo aldrig prøvet det før, og jeg vidste jo ikke, hvordan det føles at have en vej. Men vi kom altså hjem, spiste aftensmad, og så lå vi lidt over i sofaen og så noget fjernsyn. Og deromkring, der begyndte jeg sådan at få nogle jag i maven, som føles sådan lidt vildere, som noget, jeg ikke rigtig havde prøvet før. Jeg begyndte sådan at tænke, om det sådan rigtigt begyndte at gå i gang. Der var klokken sådan omkring 8, men jeg tror næsten ikke, jeg turde håbe på det, fordi hvis nu det bare gik i sig selv igen. Men de her plukvejer, de begyndte jo så at føles sådan lidt mere intense, så jeg gik i bad. Og så hver gang, der kom en af de her plukvejer, som ikke sådan gjorde ondt, så prøvede jeg ligesom sådan at øve mig lidt i at være i den. Jeg havde læst sindssygt meget op inden og har skrevet sådan en lang note om, hvordan og hvorledes jeg skulle forholde mig til det, når jeg engang gik i fødsel. Det var meget sådan noget med, at jeg skulle slappe af i min krop, og jeg skulle sådan gøre plads til vejerne og ikke sådan
gå imod dem, fordi det er jo ligesom meningen, at de her VR skal være der, og ikke noget, man sådan skal kæmpe imod. Så det stod jeg altså ude i badet og øvede mig på, kan jeg tydeligt huske. Så det var virkelig rart for mig at være inde i sådan et dejligt varmt bad. Så står der her, at omkring kl. 22.30, der begyndte det sådan at nive godt til. Så det her, det var sådan ligesom den blide start på latensfasen, og jeg prøvede som sagt igen sådan at øve mig i at være i V'en og give plads til den. Og det føles også meget bedre at bare sådan slappe af i kroppen, i stedet for at spænde op. Så ligger vi lige her. Jeg har varmepude på, og vi skal til at spise jordbærtærte og hindbærsnitte. Og så skal vi lige se kærlighed, hvor kravene vender, og bagefter så skal vi i seng og prøve at sove. Og jeg håber så meget, at jeg kan få det søvn og sove. Så det er egentlig det, der er planen nu her. Men jeg lå i sofaen, jeg havde varmepude på maven, og så lå vi bare og så noget serie. Jeg prøvede sådan at koncentrere mig om det, selvom det var svært. Og så kan jeg huske, at jeg skulle spise min lille jordbærtærte her, men jeg havde faktisk ikke lyst til den. Jeg spiste den alligevel, for jeg tænkte, det var godt lige at få noget ned, men jeg var simpelthen så meget inde i hele det her, der skulle til at starte, at jeg koncentrerede mig mere om det. Jeg tror, det er ved at være på tide, at vi vil hoppe i seng. Prøv at se, om vi kan få sovet lidt. Simon, han kan jo sikkert godt få sovet, men spørgsmålet er, om jeg kan. Det tager i hvert fald godt til det her. Det spænder godt nok op. Ah, det niver lidt. Ja, det gør det. Men så gik vi altså i seng klokken 11:45, og tænkte, det var godt lige at prøve at få noget søvn. Jeg kunne dog slet ikke falde i søvn. Det hele begyndte at blive meget mere intenst, selvom at det ikke gjorde ondt endnu, kan jeg se, at jeg skriver. Så der om natten klokken 12:30, der gik jeg altså i bad igen, og der hævde jeg mit lille badekar ind, som er en regnvandstønde fra Harald Nyborg. Billigt alternativ til et badekar, hvis det er. Så der satte jeg mig altså ned i, fyldt op med varmt vand, og så sad jeg bare der og slappede godt af. Simon, han kom ud og gav mig noget mad. Jeg spiste nogle franskbrødsmad, tror jeg det var, og drak noget æblejuice for lige sådan at fylde mine depoter op. Nu var det jo trods alt lidt tid siden, vi havde spist aftensmad, og jeg tænkte, det var godt at få spist noget, fordi jeg havde hørt om mange, der ikke spiser undervejs i fødslen. Selvom jeg var ret overbevist om, at det kunne jeg sagtens gøre, jeg skulle bare køre det ned alligevel, selvom jeg ikke havde lyst til mad, så skulle jeg nok få noget ned. Det viste sig så, at det blev lidt anderledes, men det kan I høre senere. En times tid senere, klokken 13:30, der var der en 4-5 V'er på 10 minutter, så vi ringede altså ind til fødegangen for lige at sige sådan, jeg tror jeg havde lidt et behov for lige at sige, at nu var jeg altså sådan snart klar til at føde, så de kunne godt forberede sig lidt til, at jeg kom inden længe. De sagde jo selvfølgelig bare, at vi skulle vente lidt og slappe af og prøve at vente så længe herhjemme som muligt. Simon har rendet støvsuger lige nu, og vi har lige taget alting frem, som vi har pakket, fordi jeg lige følte, jeg skulle have et overblik over det. Og jeg sidder lige på min yogabold her, har lige et par intense sammentrækninger. Jeg er lidt svært ved, om jeg skal kalde det for VR endnu, fordi jeg er sådan lidt, om det stadigvæk bare er plukvejr. Selvom det er det måske ikke. Det begynder i hvert fald at nive mere og mere. Så lige nu der siger den, at de var 48 sekunder i gennemsnit, og der er 4-5 minutter imellem. Så det er stadigvæk ikke særlig meget. Lige før, der var der 3-4 minutter imellem, men det er jo selvfølgelig, ja, varierer. Det begynder i hvert fald at føles mere intenst, og jeg sidder lige og koncentrerer mig om det, når jeg er i det. Så jeg prøvede at trække den lidt, men så kunne jeg også bare mærke, at jeg rigtig gerne ville derind. Så vi var inde på OUH klokken 3:00. Midt om natten ankom vi der, så det betyder også, at der ikke var så mange mennesker, hvilket nok var meget rart, tror jeg. Simon han satte mig af, og så kørte han lige hen for at parkere bilen. Så er vi kommet herude, og Simon han er lige over for at sætte bilen. Så jeg sidder lige og venter. Og så kom vi ellers op på fødegangen. Jeg startede med at skulle tisse faktisk. De bad mig om at tage en urinprøve, så lige kunne tjekke. Og der tror jeg også, jeg havde noget ved ude på toilettet. Så det gik ikke særlig stærkt, men jeg fik det gjort. Og så kom jeg ind på sådan den der lille undersøgelsesstue, for de lige kunne tjekke, hvor langt hen jeg var. Så sidder vi her. Klokken er 4:30. Jeg skal på arbejde om en halvanden time. Hvis det var, at du ikke var gået i fødsel, så skulle jeg faktisk op om en halv time. 4 centimeter. 4 centimeter åben. 6 to go. Og så skal hun ud den lille ryggen. Og Louise har lige en V. Går så godt, skal jeg.
Så der undersøgte hun mig, og der var jeg heldigvis 4 cm åben. Jeg havde sådan frygtet, at vi skulle sendes hjem igen. Men hun gik altså hen for at gøre en fødestue klar. Og så kom vi altså ind på den, og det var en fødestue med kirsebær på væggen, kan jeg huske. Og jeg havde lige købt sådan nogle kirsebær-servietter inde i søsterne Grene, så vi var klar til at have barselsbesøg og sådan noget. Så det synes jeg var lidt cute med de kirsebær. Men inde på fødestuen, der kom jeg ind, jeg lagde mig på den der Brix. Nu er vi inde på stuen. Klokken er 4:15. Hun skal i karbad lige om lidt. Nice. Og hun klarer det til UG. Så blev jeg tilbudt et lavement, som jeg takkede ja til. Og så ville jeg gerne ud i deres badekar, så det fyldte de op, og så kom jeg altså derud. Jeg havde som udgangspunkt ikke lyst til at føde i vand, og det var heller ikke det kar, der var inde på den stue. Den kunne man heller ikke, det kunne man ikke føde i. Så skulle de have et andet kar ind og sådan noget. Så det var så fint, at det bare var til at ligge og slappe af. Så lå jeg derude, og det varme vand i badekarret, det gjorde simpelthen, at jeg slappede så meget af, at mine veer de aftog en lille smule, men det var også okay. Så fik min krop sådan lige ladet lidt op og fik lidt energi på den måde. Da jeg kom op af badet igen, der sad jeg sådan lidt on-off på en yogabold, og så lagde jeg mig ned på den der Brix igen, og så endte jeg faktisk med at falde sådan lidt i søvn. Jeg havde jo ikke fået noget søvn endnu, så jeg var nok lidt træt, men jeg kan huske, at jeg ligger der, og så tager jeg et par V'er sådan undervejs, men falder sådan hen igen undervejs. Og så kan jeg læse i min journal, at de har skrevet, at ved 6-tiden, der begyndte V'erne at bide lidt mere i lænden, og her der var der faktisk også et vagtskifte. Jeg endte med at have 3 forskellige jordmødre undervejs, og det var nok det, jeg var sådan mest utryg omkring ved hele fødslen. Jeg var simpelthen så bange for, at jeg ikke havde sådan en god vibe med den jordmor, der nu måtte være der. Det havde jeg heldigvis med dem alle sammen, så det var virkelig dejligt. Men der kom altså en ny jordmor ind til mig på stuen, og det der så også skete, det var, at Amanda og Simon havde skrevet lidt sammen, og fordi at Amandas mor var min jordmor, så Amanda skrev, om jeg havde brug for, at hendes mor kom, så Mariam, hun kom altså og var med os under resten af hele fødslen. Og det var nok sådan det allerbedste, der nogensinde kunne ske. Det gjorde simpelthen, at jeg blev så tryg, og jeg var simpelthen så glad for, at Mariam var hos mig undervejs. Hun er jo som sagt jordmor, var min jordmor undervejs. Hun er ikke på fødegangen mere, men så kom hun altså ind, og hun var sådan set med som pårørende, men endte med at tage imod Alma og sådan noget. Så det var virkelig, virkelig sødt. Men Mariam, hun kom omkring 7:00, og der lå vi sådan set begge to og sov, både Simon og jeg. Så hun kom bare og holdt min hånd og var der bare, og det var simpelthen bare den største tryghed nogensinde. Også fordi hun har været med til Amandas 3 fødsler med hendes 3 børn. Og jeg vidste bare, at hun havde styr på det, og hvis der var noget, jeg var i tvivl om, så følte jeg bare, at hun ville tage de rigtige beslutninger på min vegne. Så det var virkelig noget, der gjorde mig meget rolig og helt tryg i hele situationen. Men Mariam, hun lyttede hele tiden til Almas hjerte undervejs og sørgede for, at hun også havde det godt. Jeg ser simpelthen så. Du ser så flot ud. Det ser godt ud, skat. Du er så sej. Og så efter vi havde sovet lidt, Simon og jeg, så omkring 10:00, så foreslog jordmoren, om ikke jeg skulle have noget rebozo. Det havde jeg hørt mega godt om, og jeg tænkte også, at det ville være virkelig behageligt og dejligt, så det takkede jeg ja til. Det endte jeg så med at fortryde rimelig meget, fordi det satte jo seriøst gang i veerne, og det næv altså en lille smule. Jeg havde lidt svært ved at være i det, så jeg endte med bare sådan at gå lidt rundt på stuen og vugge med hofterne i stedet, fordi det andet, det blev simpelthen for hæftigt for mig. Jeg kan også huske, der var på et tidspunkt, jeg sådan sad på sengen og sådan sad med lukkede øjne. Jeg gik rigtig meget ind i mig selv, skal det lige siges. Så i hvert fald herfra og indtil hun er født, der kan jeg ikke huske så meget. Simon har fortalt mig meget af, hvad der er sket, og så har jeg selvfølgelig også læst hele min journal igennem, hvor jeg kan se sådan, hvad der er foregået. Men ellers så har jeg været rigtig meget inde i mig selv, og jeg har ikke været så kontaktbar. Jeg har sådan godt kunne høre, når de talte til mig, men jeg kan huske, at jeg havde svært ved at svare, fordi det ved jeg ikke, det havde jeg ikke sådan lyst til, eller sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg kan sige det, men jeg var bare sådan meget zonet ind i min egen krop. Så det var på et tidspunkt, hvor jeg sådan sad på sengen og var zonet så meget ind i mig selv og slappet så meget af, at det sådan gik lidt i stå, hvor de gerne ville have mig op og gå rundt. Det synes jeg var irriterende, men selvfølgelig var det jo nødvendigt for, at det ikke gik helt i stå. Men så nåede vi et punkt, hvor jeg følte, at jeg godt gad at have lidt mere smertelindrende. Jeg havde allerede varmepuder på maven og på lænden, men jeg gad godt at have lidt mere end bare nogle varmepuder. Så jordmoren, der var der, hun spurgte, om ikke jeg ville have noget akupunktur, og det havde jeg jo lige prøvet et par dage i forvejen, så det takkede jeg ja til. Hun satte lidt nåle rundt omkring, og så satte hun også en her i panden. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, at det ikke hjalp noget som helst overhovedet, men jeg kan se i min journal, der står der, at
det fik mig til at være lidt mere afslappet. Så måske har det sådan gjort en lille forskel. Så blev klokken 12:35, og her der valgte jeg altså at tage mit vand. Jeg var 7 cm åben her, og havde så småt begyndt at få lidt pressetrang, så jeg pressede spontant med på toppen af V'erne, hvilket ikke gjorde noget, det var så fint. Maja, hun sagde, at jeg bare sådan skulle følge min krop og sådan mærke efter, fordi den skulle nok fortælle mig, hvad jeg skulle gøre. Så jeg pressede en lille smule med og sådan noget, og det var så fint. Her var der jo selvfølgelig også gået rigtig mange timer, siden jeg havde siddet i badekarret herhjemme og fået min franskbrødsmad og æblejuice, og jeg havde selvfølgelig ikke spist noget siden da. Men Simon prøvede undervejs at få lidt Faxe Kondi og lidt vand i mig, og jeg kan godt huske, at jeg drak en smule, men jeg kunne sikkert sagtens have drukket meget mere. Det burde jeg virkelig. Og jeg fik heller ikke rigtig spist noget. Jeg tror, jeg spiste nogle vindruer, men det gav mig faktisk bare lidt kvalme, selvom jeg var overbevist om, at jeg nok skulle få spist. Men jeg tror bare, kroppen er jo så meget i gang med noget, at jeg slet ikke kunne håndtere og sådan skulle til at spise og have noget ned i min mave. Så det var ikke så meget, jeg fik spist undervejs, hvilket så også gjorde, at jeg fik lidt kvalme. I ved, det var sådan lidt en modsat effekt af hinanden, men jeg kunne ikke rigtig få noget ned, og så fik jeg det bare sådan lidt kvalme. Men endelig så nåede vi altså til, at jeg var 10 cm åben, og det er jo her, at rigtig mange har sådan en yes-følelse, endelig er vi der. Men det kan jeg bare huske, det havde jeg overhovedet ikke, fordi vi var jo ikke ved pressefasen endnu. Hun skulle lige helt ned med hovedet, inden det sådan ægte begyndte for alvor. Og her, der var jeg virkelig begyndt at være utålmodig. Jeg synes, det tog ret lang tid. Jeg tror, i alt så tog min fødsel nok fra den sådan så småt begyndte at starte, til hun var født, der tog den små 20 timer. Så jeg synes, det var enormt lang tid. Og man er jo ligesom bare i de her V'er i lang tid. Altså det er jo sindssygt mange V'er, man når at tage på al den her tid. Men Mariam, hun var sindssygt god til at rose mig hele tiden, og det tror jeg, det gav mig virkelig noget godt, at hun sådan sagde, at jeg gjorde det godt og sådan nogle ting. Så blev klokken 15:15, og der var igen vagtskifte for jordmoren, så det vil altså sige, at det nu var den tredje jordmor, der kom ud over Mariam selvfølgelig. Så pressevejerne, de begyndte altså at blive mere og mere intense, og klokken 15:50, der var jeg i pressefasen, endelig langt om længe. Det var virkelig en kæmpe befrielse, kan jeg huske. Og så kan jeg se, at de i min journal har skrevet, at jeg nærmest sover imellem pressevejerne. Jeg var også træt til sidst. Men jeg ligger sådan set bare på fødelejet og slapper af imellem de her pressevejer. Jeg kan huske, det var sindssygt hårdt. Altså jeg holdt Mariam i hånden, og jeg holdt også Simon i hånden. Og Mariam støttede ligesom mod mit knæ, når jeg pressede. Og jeg følte, at jeg fik virkelig trykket Simons hænder enormt meget. Men herfra, der lyttede jeg altså virkelig efter, hvad de sagde til mig, uanset hvad jeg havde lyst til og hvad jeg ikke havde lyst til. Så jeg blev guidet vildt godt igennem, hvornår jeg skulle gispe og hvornår jeg skulle presse og så videre. Men jeg gispede hendes hoved ud, og igen så roste mig jeg mig simpelthen så meget, så jeg følte virkelig, at jeg var god til det. Og så klokken 16:33, der er hun altså blevet født, og hun kom op og lå hos mig. Det var seriøst den mest sindssyge følelse. Jeg føler, nu ser jeg lige billederne for mig. Jeg føler nærmest, jeg kan huske det, som det var i går. Men hun kom altså op og lå på mit bryst, og det var bare, det var så vanvittigt en oplevelse. Jeg følte mig som den vildeste powerkvinde efter det. Og så kiggede Simon og jeg bare på hinanden, og vi begge to var rørte, og hun lå der, og endelig så var hun der. Jeg var simpelthen så lettet efter så lang tid, og så var hun der bare lige pludselig. Det er godt nok det vildeste og det største, jeg nogensinde har prøvet. Så hun lå altså der, så fødte jeg moderkagen, og så blev navlestrengen klippet og så videre. Jeg blev også syet en lille smule, men de beskrev det som et par sådan hudafskrabninger-agtigt. Det var ikke, der var heldigvis ikke noget sådan slemt. Så lige der var jeg virkelig glad for, at jeg lyttede til, hvad de sagde. Men ja, alt i alt en virkelig, virkelig god oplevelse. Efter hun var født, der kunne jeg endelig spise noget igen. Der var jeg virkelig også blevet sulten, så jeg spiste en masse toast og drak noget sodavand. Og så var vi egentlig bare derude et par timer. Hun skulle lige lægges til på begge bryster, før vi måtte tage hjem. Jeg skulle ud og tisse, inden vi måtte køre, og så var der måske nogle andre ting, føler jeg også. Men i hvert fald så fik vi grønt lys ved det hele, og så kørte vi altså hjem der samme aften, fordi vi begge to faktisk bare gerne ville hjem i vores egen omgivelser. Jeg følte mig tryg nok til at tage hjem, så det gjorde vi, og så var vi altså herhjemme ved 12-tiden. Vi smuttede lige en tur forbi McDonald's og købte lidt mad med, og så da vi kom herhjem, der ventede min mor altså på os. Så det var virkelig, virkelig dejligt lige at se min mor. Og så mødte hun Alma for første gang. Simon og jeg, vi spiste vores mad, og så ville jeg gerne i bad. Det havde jeg nemlig ikke gjort på sygehuset. Jeg overvejede det lidt, men sagde, at jeg bare ville gøre det, når jeg kom hjem. Så Alma og Simon lagde sig ind i sengen, imens jeg gik ud og tog et bad og lige sådan fik skyllet mig helt ren.
dagen efter den her fødsel. Så kom jeg ind, og de andre to sov, og så var vi ligesom bare forældre derfra. Så yes, det var min fødselsberetning. Jeg håber ikke, at der er noget, jeg har glemt at tage med. Jeg håber i hvert fald virkelig, at hvis man sidder derude og er bange for at føde, og måske har lyttet til min historie her, at man måske er knap så bange for det, fordi det er simpelthen så sindssygt fantastisk. Men ja, jeg ved ikke, om der er så meget mere, jeg skal fortælle. I kan jo hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. Og ellers, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med. Hej hej!